Hej og velkommen til den her video. I dag der vil jeg lave en how to backflip in 5 minutes og på dansk. Hvor man laver en baglæns salto på 5 minutter. Det første step 1, det er at du tager nogle brasser. Så det finder vi lige. 1 hour later. Så kom jeg med madrassen. Det gik sindssygt hurtigt. Yes! I dag, i stedet for at lave sådan en video, hvor jeg bare viser jer, hvordan man gør det, så vil jeg prøve at lære ham, jeg har med her, Anton Langer. Perfekt. Så han kan næsten backflip, men nu vil jeg prøve at lære ham, og altså, han lige lander den. Så det håber på, at han lander den her video. Altså på græs. Så nu vil jeg ændre til en bedre location, så er det meget bedre. Så der. Flot. Okay. Det er... Første step 1, som jeg sagde tidligere, det var at du lægger dig her for at lære, hvis du overhovedet ikke prøvede at lave backflip før. Så skal du lære at rulle baglæns, så du laver en baglænskolbe. Så lægger ned, og så ruller du bagom. Mega professionelt. Sidst. Det kan ikke blive mere professionelt. Yes. Og hvis du kan lave den, så bare lave den sådan lidt hurtigere, hvor du sådan nærmest laver backflip. Og kom til sammen. Og kom sammen, ja, selvfølgelig. Ja. Og så. Okay, step 2. Jeg ved ikke om lyden den er vildt god, der er meget vind udenfor. Men step 2 det er at lære at hoppe højt. Så vi har det her bord med madrasser på. Så vi så vil lære at hoppe baglæns op og lande med ryggen. Og så tage sammen med fødder, hvad hedder det, med knæene, sådan tuk. Og så kører du op med benen. Nogenlunde det der, det er perfekt det der. Så nu vil Anton prøve det. A few moments later. Så har vi øvet det lidt. Det er det altså bare noget du skal øve for at lære at få ordentlig højde på. Det er mega nederen der lige er sket, det er at som I kan se, det begynder at regne. Det er mega nederen. I kender det danske vejr, selvfølgelig, det regner. Gik vejret i forvejen. Det regner bare hele tiden. Ja, så det vi kan gøre, det er, at vi kan lige vente, prøve at vente og se, hvad der sker, om det stopper. Ja, ellers så tager vi ind i Harboøre-hallen, lethallen. Der er der noget kunstgræs, der kan jeg måske prøve at lave det. Jeg ved ikke. Det går lidt under landet på, men ja. Vi prøver at finde ud af, hvad vi gør. Som sagt, så begyndte det at regne udenfor, så nu vi tager ind i den her lethal. Der er en blød madras, vi kan... Nej, den er ikke blød, men det er lige meget. Så der vil jeg prøve at filme sidste clips, vi mangler, eller sidste steps. Vi er ved step 3, så... Jeg kan ikke finde ud af det. Step 3. Det første, du skal gøre ved step 3, det er, at du finder det højeste sted, eller du kan lave en backflip fra. Så altså, hvis du kan lave den herfra, eller hvad du tænker, så gør det derfra. Og så, når du lige stille kan begynde at lande den nemt, så bevæger dig længere og længere ned mod jorden. Og når du til sidst er helt ned i jorden, så tror jeg, synes bare, du gør det. Så altså bare backflip. Som du kan se, så var den der backflip rimelig easy for ham. Nu er vi lige gang med at rykke, eller han er lige gang med at rykke madrassen, så vi kan bevæge os længere ned. Som I kan se, så er han kommet rimelig langt ned. Vi er faktisk helt nede fladt nu. Næsten, eller selvfølgelig ikke helt nede på kunstgræsset, men fra kanten og til madrassen er vi cirka fladt. Og så, ja, nu vil jeg lige prøve først at lære ham om, hvad man kommer ekstra højt op, inden vi går til kunstgræsset eller græs udenfor. Som I kan se, så trækker han ikke nok opad. Han trækker mere bagover. Det er også svært, man skal gøre det fra en kant, der også er skæv, men... en måde, du vil lære at komme højere op på, det er, at du finder et punkt, der er cirka fra dine øjne lige ud. Og så trækker du tilbage, og så hopper du, og så til du ikke kan se det punkt længere, så trækker du bagover, så trækker du hovedet bagover. Så det er simpelthen bare at trække op, og så op med armene, og så når du helt op i stræk. Først der skal du kigge bagover og trække sammen.
Det er lidt det. Jeg har nogle øvelser her, jeg lige kan vise for at lære at komme opad. Og ikke bare trække direkte bagover. Der er en måde, som man kan lære at hoppe opad, altså få følelsen i at hoppe op, i stedet for at hoppe så meget bagover. Det er, at du tager fat cirka ved ens skulderblad. Og så hopper han opad og trækker bagover. Cirka sådan der. Og den tager du bare et par gange. Vi prøver at lave den en gang til. Nu har vi lige taget en hurtig øvelse, inden vi skulle til step 4. Jeg laver lige en backflip fra den kant der, hvor I kan se, at jeg prøver at gå opad, inden jeg lukker sammen, inden jeg tukker. Så den prøver vi at lave. Step 4. Step 4, det er egentlig, at du skal lære at hoppe sidelæns over. Det er faktisk til dem her, der overhovedet ikke kan backflip. Jeg regner med, at den her video, du kan lette starten. Selvfølgelig, måske kan du komme rundt lidt. Det egentlig, det er, at du lærer at sådan, nærmest sætte dig ned i hook, og så lærer at lave sådan en sidelæns kraftspring. Og når du kan den sådan nogenlunde, så er det så bare prøve at gå mere bagover. Og så prøv så, at du kan touch så lidt med dine hænder som muligt. Jeg kan lige prøve at lave noget. Altså noget lignende det der, hvor du laver en baglæns salto meget skævt sidelæns. Step 5. Nu har vi rykket madrassen derhen. Nu er det næsten samme højde som madrassen, så det er næsten flat. Og så når vi har landet den der, så er det ind på kunstgræsset. Guys, jeg er alt for træt til at lave en backflip på jorden, så jeg tror altså bare, at jeg fejler fuldstændig, hvis jeg laver en. Så jeg tror, jeg vil runde videoen af her nu. I ved også selvfølgelig, at jeg kan lige sætte, jeg har sådan et par videoer, to videoer, hvor jeg lander den rimelig godt. Desværre så tror jeg, at videoen blev omkring 10 minutter. Jeg mener, det skulle være 5 minutter, men nu må jeg lige hjem og se. Jeg skal hjem og redigere her nu. Så ja, tak fordi I så med i den her video. Håber I følger med i de næste videoer. Yes, husk at subscribe og like, og så tryk på den der klokke nede i den ene hjørne. Sådan at I får en notifikation, hver gang jeg lægger en video op. Jeg skal nok prøve at lægge nogle videoer op, sådan lidt mere, hvad hedder det? Sådan nogle flere videoer op. Så der ikke går 2 uger inden der kommer en video. Så yes, tak fordi du med i den her. Husk at like, subscribe og alt det der, så ja. This could be us. So back to what I was saying. Could be us.